Jeg Roy's ekskæreste. Seriøst? Nej, en reel kæreste, hvor det har været op og ned og blokering og han var ikke helt sig selv i hvert fald. Royal-musen. Yes. Ej, jeg er glad for ham. Det er mega godt, det er Roy's ex. Altså, han har snakket så meget om det, så jeg glæder mig til at møde hende. Hun skal jo vælge en på date. Ja. Og hun er lige ved. Men ja, lige ved. Men ved jeg bliver nummer to. Ja, du er 100% nummer to. Ja, det var det. Du var en flot fyr, jo. Spændende. Ja. Det er så dejligt for Roy, at hans ex kommer ind, og jeg håber bare, at de ligesom kan finde ud af noget. Det mangler han sgu. Mm. Er det nogen af jer, der synes, at hun var sådan... Ja, hun var lækker. Hun er en pæn pige. Hun var lækker. Emilia, hun går fra at sidde sådan her, til at sidde sådan her. Jeg kigger hen mod Sara. Hun sidder sådan her. Meget naturligt. Ja, virkelig. Marco giver udtryk for, at han synes, at nye piger er lækker. Jeg tror, han gør det for at stikke lidt til mig, og det er en barnlig opførelse. Jeg er mega presset over Jeppe, at jeg synes, at den nye pige hun er ret lækker. Altså, det var jo lige det, der ikke skulle ske. Jamen, vi glæder os til at møde hende. Endnu en blond pige. Ja, som om der ikke var blonde piger foran. Pigerne synes ikke, at det er det fedeste i verden, at vi alle sammen siger, at Lærke hun er hammer lækker. Men altså, så kan de lære det. Så må de opdage deres game nu. Jetski. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg er så frisk lige nu. Kæft det er godt. Og så med Lærke. Woo! Jetski. Elsker det. Lærke skulle egentlig styre, men jeg tog meget hurtigt over. Og det var egentlig også meget rart at holde om hende. Roy har forholdt tæt om mig. Han får sørget for, at jeg sidder godt fast. Ej, så er det mega hyggeligt ud. Ej, hvor lækkert. Sko. Det var en sjov tur. Det var mega hyggeligt. Sko. Mega grineren. Jeg kan lige forvente at se, om Londine kan flyve på vandski. Det må jeg aldrig. Og især ikke, når det er mig. Nej, det havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Men er det så positivt, at det er mig? Så du har såret mig meget. Ja. Men du har gjort mig meget glad. Mig og Lærke, vi har rigtig mange ting, der skal afklaret. Der er rigtig meget drama og bøvl mellem os to. Det var en hård tid. Det var det. Jeg var ikke særlig fair, men det var du heller ikke. Altså, jeg ved jo godt, at jeg havde lidt ejerfornemmelse, så jeg var lidt hård for dig. Det havde du virkelig. Og jeg var rigtig hård, når der var andre drenge. Altså, du blev meget kontrollerende til sidst, synes jeg. Det var klart. Ja, du var ustyrlig, og så blev jeg nødt til at tage affære. Jeg var nok meget ustyrlig, da mig og Roy vi var sammen. Jeg ville have min vilje, han ville også gerne have sin vilje, og det var bare ikke altid, det lige fungerede. Men følelserne var der, og det var det, jeg stod ved. Det er ret rigtigt nok. Men jeg tror også bare, at følelserne de var så stærke, at vi hurtigt kom i de problemer. Ej, jeg vil sige, jeg har ikke mødt en pige, som gjorde mig så sur som dig, og så glad samtidig. Det var det mest tragiske, jeg har oplevet på 700. Der vil nok altid lidt være en kemi mellem mig og Roy, fordi vi har været igennem så mange ting, som vi har. Vi har begge to en sindssygt stor plads i hinandens hjerter, og den vil nok altid være der. Nu har du set mig alle fyrene. Ja. Hvad tænker du så, hvad skal ske? Er der noget specielt i fokus? Altså, mit eneste fokus er selvfølgelig stadig ved dig, fordi det er dig, jeg kender. Men altså, du skal nok bare lige lære de andre at kende, så kan det være. Du sagde Jeppe. Hvad er det for noget? Det er humoren, tror jeg. Jeg tror, det er den der useriøsitet. Okay. Så på en eller anden måde. Ja. Jeg tror, Lærke har mest interesse i mig. Men hvis jeg laver okay i den, eller at Lærke hun gerne vil lave drama og ramme mig, så har drengene en stor chance hos hende. I forhold til de piger, der er henne nu, så har du helt klart mest min interesse. Fuldstændig. Det kommer an på, om det er den søde Lærke, jeg har at gøre med, eller om det er den der dumme Lærke, der bliver pisse sur og rasende på mig. Hvis det er England, så kan du godt ske. Men Joel, hun kan godt være der. Jeg er bange for, at Lærke hun sætter kløerne i mig. Og når hun så ser chance for, at irritere mig lidt, så tager hun lige en anden fyr. Bare lige for at lave en trier. For det kunne Lærke godt finde på. Jeg er super glad for at se dig. Jamen, i lige måde. Og skål. Tak. Jeg kunne godt se, at der skete noget med mig og Lærke. Fordi at vi kan jo egentlig godt lide hinanden i sidste ende. Nå, skal vi smutte? Yes. Hallo! Den er jo sindssygt, den der villa. Altså, den er møghamrende lækker at komme ind i. Hej. Det er Lærke. Min ekskæreste. Hej. Hej. Lærke er en mega køn pige. Lige så rolig som jeg. Lille og frisk. Og det kan jeg godt lide. Hun ser altså godt ud. Jeg er her for at have det sjovt. Se om jeg kan finde kærligheden. Se om vi kan finde tilbage igen, hvis det fungerer. Vi havde rigtig mange skænderier. Der var rigtig meget kontrol til sidst. Det gad jeg ikke finde mig. Der var noget med nogle andre fyre. Nej, det var der ikke. Oh.
Roy og Lærke står og diskuterer lidt, og det giver dig en akavet stemning, men for mig, så giver det en åbning, så jeg er mega glad. Den lange og den korte, det var bare, at jeg til sidst bare skrev en lang besked, og så blev kat. Efter en diskussion. Ja. Okay. Og så snakkede vi egentlig ikke sammen. Så har vi ikke snakket sammen siden. Vi har stødt på hinanden et par gange, men vi har ikke snakket om det siden. Okay. Lærke lyder ikke som en, der skal tilbage til Roy. Skal vi vise dig rundt? Hej. Hej. Birgitte. Hej. Du har jo sagt hej til drengene. Ja, dem har jeg sagt hej til. Gå hen, Roy. Gør dig noget af. Velkommen til Lilla. Vi tre har vores tøj her. Ja. Og de andre to piger har nemt et andet. Jeg synes, Birgitte er den, der tager allerbedst imod mig af alle de her piger. Ja, spiser vi derovre. Der går vi ned og tisser i poolen. Hej. Birgitte har mega god energi. Jeg kan allerede mærke bare fra fremvisning, at det er præcis den samme energi, jeg har. Og her har vi Svide! Men der er ikke sket noget magi herinde endnu. Ingenting. Ingenting. Så hvis du får Sweden i aften, hvem vil du så? Ja, det er jo godt at vide. Det synes jeg er et tidligt spørgsmål. Altså, jeg har jo mødt dem alle sammen, men jeg er jo stadig mest tryg ved Roy. Jo. Ja, jamen det var altså, også det, jeg tænkte. Men hvis du nok ikke må vælge Roy, er der en anden, du synes er lidt sød? Altså, jeg har det sådan, jeg skal lære personligheden først, og så kommer udseendet bagefter. Det er godt. Lærke, hun virker mega nice. Hun virker som en pige. Jeg kommer til at få det så sjovt med. Men det var mærkeligt at se dig herinde. Det er lidt weird. Jo, men da jeg så dig, så var jeg sådan, shit. Ja, så ved du godt, så er der bare lort. Det er dig. Det er dig, jeg skal se. Og så var jeg bare sådan, nok, jeg ved, hvad han har lavet. Men det er sjovt. Ærligt, havde du ikke troet, at jeg havde bare boldet alle mulige piger? Jo, jeg havde troet, jeg bare havde det ene og det andet, og det tredje, det var lidt dejligt, Og det startede bare med, at jeg kommer herhen, og så kigger sådan rundt, og så tænker jeg, okay, der er ikke noget, der sådan siger wow for mig, og så det er der virkelig ikke. Og så tænker jeg, så giver jeg lige... Men må jeg så, altså, hvad er wow for dig så? Det ved jeg ikke. Altså, jeg faldt jo for dig på grund af dit søde smil og dine øjne og din nære dimensionhed. Ja. Det var jo det, der charmer. Der sådan, så det er et wow. Det er meget vigtigt, altså. Så nu er jeg jo bare glad for, at jeg har gjort det, fordi det kunne godt være, at min kort lå bedre ved dig end alle mulige andre herinde. Det synes jeg selv. Nå, så det synes du? Ja, jeg vil hellere bruge min kort på dig, end at bruge på alle de andre piger herinde. Jeg kan godt mærke, at jeg er ligesom sommerfugle i maven, når man ser Lærke, fordi der er så mange følelser fra dengang. Nu er det jo bare en gevinst i min bog, jeg ikke har lavet noget dumt herinde. Nu er jeg bare en pisse sød fyr, og hun står bare og venter på mig. Hvad så, hvis jeg ikke har lyst til det? Men hvis du ikke har lyst til det, så lad være. Så har jeg det. Altså, det må du selv om. Ej, jeg skal nok lade mig feste af. Man ved man aldrig. Jeg har det faktisk fint med Roy. Jeg var lidt nervøs, da jeg så, at han også var inde i villaen. Men han er klart en tryghed. Jeg ved ikke, hvad du gør. Jeg gør ikke noget. Jeg gør ikke noget forkert. Nej, du gør ikke noget forkert. Der er ikke noget forkert. Jeg gør noget som jeg sagde. Jeg vil nok have det mærkeligt med, hvis Lærke laver noget med nogen herinde. Det er 100%. Men altså, vi må se. Jeg ved ikke, hvad din intention er herinde, Lærke. Men... Det ved jeg heller ikke. Det finder jeg ud af på et tidspunkt. Altså, jeg er spændt. Elsker du også X on the Beach? Ligesom mig, så kan du se alle sæsoner på Discovery+.